Hej og velkommen til. I dag der spiller vi noget Unvaulted, som er kommet tilbage. Det er simpelthen i squat, men jeg havde ikke lige squat. Jeg havde en duo i lidt tid, så jeg spillede lige først lidt med Billy i duo squat. Og så sluttede jeg af med noget solo squat i Unvaulted. Og grunden til, at jeg kan finde ud af solo squat til det her, det er fordi, der ikke er skill-based matchmaking, så man har faktisk en chance. Man møder ikke tryhard på tryhard på tryhard. Det betyder ikke, at der ikke også er gamer, og det er der også, men man kan også godt møde bothold, hvilket gør det sådan lidt mere. Gør det sandsynligt i hvert fald at vinde, at jeg prøver at sige. Så det spiller vi simpelthen i dag. Hvis I lide den her video selvfølgelig, smid mig gerne en like. Abonner på kanalen, det vil sætte stor pris på. Og så lad os egentlig bare komme i gang. Jeg har fået en Porter Rift, jeg har fået en SMG. Jeg har fået en... En flintlock! Og en drumgun! To drumguns! Wait, hvordan har hun det der skin? Det der hacks. Det der, den, hun har sådan en pack, der ikke er kommet endnu. Tror jeg, at... Ja, det kan selvfølgelig godt være. Okay, 187 skader den her i hovedet. Hun er cracked. Hun er hvid. Hvad fanden lå hun af? Der. Hende væk. I siger, hun er cracked, så siger du, hun er hvid. Ja, men jeg er meget hvid. Blød. Jeg rammer ikke. Hvordan? Okay. LMG, den er i det normale spil. Det er snyd. Det er snyd. Hex. Jeg tager den med alligevel. Sådan der. Nej, det. Vi snyder ikke, Nej, det snyder vi nemlig ikke. Oh, charge! Charge and spray! On slime juice! Ja, jeg er sådan her også lige poppet. Åh, stod jeg! Åh, han var en busk. Men han har våben. Jeg kan ikke se ham. Han er en quad crasher. Launcher, hedder den. Quad crasher, det er et bil. Jeg er forvirret. Kan du lade være den? Ja. Er det din? Der er heavy sniper. Helt andet på hovedet. De skyder på en anden bil. Den skyder også på mig. Jeg måske... Nej, hvorfor er det min med at flip? Jeg er fucked her. Ja, jeg er du. Ja, jeg er pænt ud her. Hvad? Prøv at smække pop chok. Nok en. Han er ret cracked. Han firster. Firster vi også. Jeg må lige tage det kort. Ja, hold lige af en, hvis der. Der var nogle baner. Ja. Charge. Og han har sådan en der også. Oh fuck. Ui. Det kunne da gået rigtig galt, det. Ja. Masser af liv. Vi lader med at bygge. Vi satser på, at folk ikke ser noget som helst. Kom nu. Kom nu. Hallo, den er jo færdig, dommer. Lol. Lol. Nej, jeg vil tilbage. What? Nu er den klar. What the fuck? Hvad er det? Ja, skal jeg den der med. Åh, Chuck. Man starter med en 6-shooter. Nå, i stedet med pistol. Ah, det giver god mening. Jeg er faktisk heller en god pistol, når han er en 6-shooter. Han er så lort. Ja, den er 6-shooter her. Ja, det er helt vildt. Og så kan du, hvis du højere, altså hvis du zoomer med den, så er den anderledes. Ja, det er det, jeg skal. Det er faktisk ligesom Stark Rifle, bare lort. Den skyder også hurtigere, hvis du ikke zoomer. Ja, crack. Oh, nej, fuck. Okay, wow, men hvad? Jeg tror, hun har en eller anden ting med, hun kan dobbelt et eller andet. Jeg følte, hun dobbelt mig med et eller andet. Det kan okay. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, måske. Hvad der skyder der? Åh. Oh. Boom. Uff. Uff. Uff i chatten. Uff. hvad laver han der? Let's go! Hey, oh! og grappler! I like this game mode. Ja. Fordi så jeg havde ikke valgt noget. Jeg var der. Du var der. Du var der for ikke for fravær. Sådan er det også nogle gange. Præcis. Så det er så meget idræt. Jamen jeg var den der altid, som skulle spille fodbold. Så skulle der altid være en over midten. Og det var mig. Jeg har altid skifter.
Nå, okay. Jeg vidste, at jeg var på banen. Vi var heller ikke så stort glas. Det kan være, der var. Der løber oven her. Nej. Hvad er det der? Fuck, det er noget, jeg ikke se. Ja. Why? Jeg prøvede ligesom, jeg kunne sådan. Jeg kan ikke finde ud af med parkour med flint nok. Jeg prøver at ramme riften, jeg ramte overhovedet ikke. Wow. Åh, der er jungle rift. Stærk. De har alle mulige, jeg blander jungle rift. Jeg har fået to af dem. Ja. Fik også to her. Okay. Fed! Huha! Han skal digge os. Yep. Ej, det er rigtig stor husk. Hvorhenne? Hvor er der? Ja. De rifter. Nå. Er det ikke bare dem, der riftede før også? De har jo ikke andet end at rifte i det. Hvordan rammer det, ikke? Ej, så blev jeg bange, hva'? De skal til at rifte igen, tror jeg. Det gør de også. Ja, tak. Altså kæft, er de bare sådan, de har bare fire rift på dem der, så. Hvordan? Ja, er lige rundt på den ene. Okay, lad os se. Han cracked, han ramt 42 ud. Godt med ham. Han ramte 37, han er 1 HP. Godt med ham. Problemet er, jeg kan ikke rigtig komme ned til dig. Han har 1 HP. Oh my god. Jeg har ikke noget til. Nice. You can hide. But... Nej, det var vent. Skide godt. Han var ikke lov til det bedste. Så lige lade være. Ah, det er uheldigt. Oh fuck, okay. Ah, der er ikke det sted. Ah. Han har 4 HP! Nej! One. Okay, så han bare spammede traps. Oh my god. Hvor er mit hus her? Nej! Run in! Jeg landede i et hus uden våben. Det er lidt det samme. Jeg kommer to, jeg kommer hold med. Hvad med hold med? Fuck. Nej. Jeg træder op i. Det er der aldrig noget ud. Jeg finder bare healing, men det kan jeg ikke bruge. Ja. Yeah. Klingers. Det er så slet det. Nej. Så finder jeg et våben. Jeg tænker simpelthen, at vi lige prøver det lidt i noget solo. Så ja, det er i princippet solo squads. Men efter de, altså, de games, vi spillede der før. Det var mest stue, og vi mødte et par enkelte trio, og så et par enkelte hold også. Altså, så jeg tror, det er sådan godt blandet af det hele. Så jeg tror ikke, det er umuligt, solo squad. Hvis man bare har de rigtige våben. Så det her, det fungerer nok ikke. Så lad os lige håbe, at vi finder den her endgame. Det kunne være meget bedre. Så vi lander lidt nogle mere sikre steder, tænker jeg. Som for eksempel Craggy, hvor det faktisk ligner, at der lander en volk. Det... Nej, måske ikke. Jo. Fuck, okay. Jeg tænkte, Craggy er sådan et sted, så kunne jeg lige nå få nogle våben. Også som det var hot drop, så jeg ikke regner med andet mange her. Det gør der. Super duper. Den er som sådan ikke unvoltet. Det er den i de andre farver. Det er den af, men nu er jeg alene, så nu må jeg godt. Så bruger jeg den altså. Hvad er det? Han er knocked, men han er sådan stadig... Ej, what? Nå, okay. Jeg har ikke fået noget skjold nu. Det er lidt halvt. Wait, reddede jeg ham lige på den der? Okay, get it. Alright, vi tager sådan der med igen. Min shotgun der. Hvad sker der?
Der er gang i den, eller jeg var en af dem, der havde chok chok. Eller hvad? Det var åbenbart ingenting. Den er nok ikke dum. Jeg må lige tage den med. Hvad er ellers spændende serie? Er der en shotgun? Sådan. Sådan. Har han noget skjold til mig? Nej. Altså en kiste i det hele taget kunne måske også være meget lækkert. Nej. Okay. Super. Finally. Jeg tror jeg smider den og tager den der. That works. Oh, for fanden. Han er lige ud. Okay. Åh, han havde en cool charge. Det vil jeg gerne. Det kunne have gået rigtig galt. Okay, nu skal jeg finde noget healing igen. Ligesom jeg brugte lang tid på at finde det før også. Læs os på nettet. Jeg har ikke set det selv, men at Kids Shock Launcher simpelthen kan være er med i. Og den, jeg tror, man kan få den airdrop, men jeg er ikke sikker. Er nu lige ved. Oh, fuck. Okay, det er et hold. Han var ikke der i hvert fald. Sidder de bare i en buske helt holdet, eller hvad? Okay. Han har... fuck. Okay. De har begge to den der launcher. Den vil jeg have. Mates. Wait. Okay. Fucking el. Nej, hvad? Nej, jeg fik ikke effekten, fordi han røg op igennem mit build. Åh, jeg tænkte, jeg var sikker, fordi han... Hvordan fungerede det? Det forstår jeg faktisk ikke helt, fordi... Han har... Ramte han op i mig, og så skubbede det mig væk, eller hvad? Det havde været flot skud, det der, men de har fundet to af dem. Ej, det er snyd. Dem vil jeg gerne have haft. Jeg må godt smide med LMG'en den her gang. Når det igen, når jeg spiller solo, så tænker jeg, at det må man godt. Det går nok. Ikke have noget, ikke have noget explosives. Please. Vi popper bare lidt chok mere. det er dumt, ja. Der går han ikke kigget til højre, var det, da han kom hen. Ja, han så bare... Jeg ved ikke, hvad han så. Isen. Fucking hell, okay. Det er så måske et helt andet hold. Det kan jeg godt få lov til, det er ikke? Han var der. Okay. Big tag er måske ikke dum. Til at holde lidt med i bund med. I don't know. Fuck, der er der er mange her. Er det for højt? Godt ikke. Uha. Kan en infantry være bedre der? I don't know. Oh fuck. Fuck, okay. Wait, han er ikke død nu. Han har en drum shotgun ham den anden. Han smad... Okay, den tag skader ingenting. Jeg skulle tage bort min charge. Please have en charge. Jeg ved ikke, hvad det er. Det var ikke kønt.
Okay, Tag-a-lort. Sådan noget det egentlig var. Der skal jeg måske lige have fundet en charge i stedet for. Jeg burde nok finde mig en sniper til zonen her. Fordi noget siger mig, at jeg kommer til at være mod i hvert fald et par stykker med sniper. Det kunne da være fedt at kunne snipe igen, jo. Der er i hvert fald en der. Der er en sniper der. Altså, jeg kunne det mig og en. Og så tre på et hold. Noget siger mig, det er mig mod tre nu. Er han der, han skal føse sig for? Blev han nok der næsten? Ikke helt, sådan tæt på. Fuck. Jeg ved ikke, om de fik ham deroppe, det håber jeg ikke. Jeg håber lidt på, de meget på, de ikke gjorde. Fuck! Så er jeg fisk ud i. De har den der shockwave launcher. Sådan. Så er der en tilbage, og han er nok deroppe. Så rifter han fandme. Okay. Kæft, det loader han altså. Den her i guld. Og den her. Ej, hvorfor fandt jeg ikke den? Det lykkedes fandme i solo squats. Det havde jeg ikke regnet med. Specielt ikke. Altså, jeg tænkte, hvis det lykkedes, så er det sådan, at jeg ville være mod et hold. Eller mod en enkelt person til sidst. Ikke et hold. Det var så godt kun tre, tror jeg. Jeg ved det ikke. Puh. Det var ikke så dårligt. Ja. Griner game mode. Det er fedt, man kan få den der. Det er bare lavet lige, jeg har prøvet den så meget. Jeg skød med den der, det var det, jeg prøvede den. Jeg ved, om der er andre mythic våben med. Det er den nok ikke, fordi det er ikke rigtig sådan noget andet utility, der vil passe ind. Fordi grappleren er der allerede. Så det vil være mærkeligt, hvis der er en mythic grappler. Og det samme med chok-jokket der. Så. Ja, yeah, I don't know. Men tak fordi I ser med på den her video. Hvis du kunne lide den, smid meget gerne et like og abonner på kanalen. Lad os igennem stor pris på. Ellers er det bare en rigtig god dag. Hej.